I 1985 blev Akira Torayamas manga udgivet. Her snakker jeg selvfølgelig om Dragon Ball. Dragon Ball sammen med Astro Boy og Sailor Moon var de første japanske serier, der slog igennem her i Vesten. Og i dag skal vi snakke om det nyeste spil i Dragon Ball serien. Dragon Ball Sparking Zero. Goddag alle sammen. Mit navn er Emil, og det her er PlayStation Caféen. PlayStation. Dragon Ball er ikke på ukendt farvand, når det gælder PlayStation, med omkring 21 titler bag sig, som svinger fra det fantastiske Dragon Ball Z Budokai 3 på PlayStation 2 til de knap så gode PlayStation 1 spil. Ja, det var ikke godt. Tilbage til Sparking Zero. Sparking Zero er både det fjerde spil i serien, som vi her i Europa kender som Budokai Tenkaichi, imens det også er en mild reboot af serien. Men hvorfor lige Sparking Zero? Jo, det er fordi i Japan der hedder de tre originale spil på PlayStation 2, nemlig Dragon Ball Z Sparking, Sparking Neo og Sparking Meteor. Herhenst Sparking Zero. Der er rigtig mange ting det her spil har at byde på. Og her der skal vi blandt andet kigge på Episode Battle, som er i historien i spillet. Vi har nogle turneringer der skal gennemføres. En hel del online kampe. Og ikke mindst en trophy-liste med 50 trofæer der skal vindes. Så lad os starte med det indlysende. Grafikken. På en PlayStation 5 der burde vi forvente at det ser ud som Dragon Ball Super-filmene. Og jeg må sige, Sparking Zero gør et fantastisk arbejde her. Karaktererne er skarpe, animationerne er flydende, og det føles virkelig som at være midt i en episk anime-kamp. Spillet er uden tvivl et hurtigt og actionfyldt kampspil. Første gang du starter spillet op, så vil du blive mødt af mulighed for at vælge mellem to slags controllere. Der er standard, som spillet selv anbefaler, og så er der classic, som det var tilbage til Tenkaichi 3. Jeg startede selvfølgelig på Classic, men indså efter et kamp, at mine reflekser og hukommelse falder lidt af på den de seneste 17 år. 17 år! Jeg skiftede til standard og indså faktisk, at jeg blev bedre. Kombisystemet er let at lære, men svært at mestre, præcis som et godt kampspil bør være. Du kan sagtens hoppe ind i spillet og spamme nogle knapper og så vinde nogle kampe, men hvis du vil mestre spillet, og det bliver du nødt til, så kræver det strategier. I nogle af de senere kampe, der fik jeg så meget røvfuld, at jeg indså, at jeg skulle ind i battle training, og tro mig, det hjælper gevaldigt. Inde i Battle Training, der lærer man alle de grundlæggende principper ved spillet. Hvordan du transformerer dig, du kan bruge Ki Blast, combos, parries, evades osv. Udover Battle Training, så er der selvfølgelig også andre menuer. Der er Challenge and Missions, Shops and Customize, og ikke mindst Episode Battle, som er næste skridt i vores rejse. Episode Battle er spillet story mode, og hvis du spiller et Dragon Ball spil, så kender du helt sikkert historien. Spillet starter ved Saiyajin Sagaen helt op mod Tournament of Power i Super. Men der er twist i den her historie, som hedder Sparking Episode, eller hvad nu hvis Goku overlever kamp mod Raditz. Spoiler for 20 år siden. Hvordan vil historien så udfolde sig fremadrettet? Til gengæld så siger spillet ikke, hvordan man finder kriterierne for at ændre historien. Jeg kunne selvfølgelig have sagt mig, at det var inde i Battle Details inde i kampene. Men jeg nåede at spille et godt stykke tid, inden jeg opdagede det. Spillets AI kan enten være virkelig led og ikke give dig et ben til jorden, og ellers så kan den gøre det her. Der er 8 forskellige karakterer, hvis historie du spiller igennem inde i Episode Battle, lige fra Dragon Ball Z til Dragon Ball Super, og 21 Sparking Episode, hvor du blandt andet spiller som Goku, Vegeta, Gohan og Piccolo. Spillet hedder jo Dragon Ball, så jeg kan nok ikke komme udenom at snakke lidt om Dragon Ballsene. Der er en mode her, der hedder Come Forth, så hvor hvis du har samlet 7 af de 21 Dragon Balls, så kan du få et ønske opfyldt. 21? Hvad snakker du om? Der er der kun 7. Det er sandt, men i Sparking Zero er der 3 forskellige sets af Dragon Ball. Der er Jordens Drage, Nameks Drage og selvfølgelig Super Shenron. De 3 drager har forskellige ønsker. For eksempel Jordens Drage opfylder 1 ønske, Nameks får du 3 ønsker, og Super Shenron får du lidt kraftigere ønsker. For at samle de forskellige Dragon Balls, der er også forskellige kriterier. Super Shenrons dragekugler får du i Episode Battle. Nameks dragekugler får du ind i Offline Battle, hvor du skal vinde. Der er en lille drop rate på, tror jeg det er 5%. Og Jordens dragekugler kan du få i missioner. Vi skal også lige have et kort kig på tournament-delen. På turneringer, det er din måde at tjene penge på i spillet, eller Zennis som det hedder. Zennis bliver brugt til at købe blandt andet ny baggrundsmusik, kostymer, karakterer med mere. Spillet har også en online-del med 2 forskellige funktioner. Der er player matches, hvor du kan spille med dine venner eller andre tilfældige mennesker online. Der er også en ranked mode, hvor du kan stige i graderne. Hvis du gerne vil have det søde platin-trofæ, jeg altid vil gå efter, så må du hellere vente til online-delen, for du skal kæmpe minimum 100 kampe. Hvilket bringer mig til min yndlingsdel,
af den her anmeldelse. Trofæer. En lille detalje af mig. Jeg er trophy hunter, og alle spil jeg kommer til at anmelde her på kanalen, der vil jeg gå efter platin-trofæet. Om det så kommer til at koste mig tid, penge, socialt liv, ægteskab, jeg skal nok klare det. Mange af trofæerne er selvfølgelig historierelateret, som du får undervejs, men der er også et par af dem, der er tidskrævende, som for eksempel de 100 online kampe. Og hvis du har problemer med at finde en modstander online, så kan du altid finde en ven at spille med. Mig og en kammerat, vi klarede 25 kampe på 1,5 time og havde det skide sjovt hele vejen igennem. Der er også trofæet, som jeg nok brugt allerlængst tid på. Det var det trofæ, der hedder Dream Battle, hvor du skal klare 30 bonus battles, som et kampespillet selv har bygget med sjove interaktioner. For eksempel Yamcha, der skal besejre 3 Cybermen i træk, uden at de springer i luften. Spillet er ganske enkelt, sindssygt flot, sjovt og underholdende. Det er den perfekte Dragon Ball oplevelse at leve sig ind i. Det tog mig cirka 37 timer at gennemføre spillet 100%. Men hvor der er positivt, så er der også negativt. Jeg kunne godt have brugt noget mere voice acting i spillet, især i episode battle. Sparking episode, de var komplet med visuelle effekter, voice acting, scener, levende animation. Helt igennem fantastisk. Men der er rigtig mange scener ellers, som egentlig bare er billeder med tekst. Hvis man ikke er til online battle eller ranked battle, så har spillet desværre ikke sindssygt meget replay value. Efter jeg gennemførte alting, og jeg ikke gad at gå online, så var der egentlig bare lidt offline kampe, og det blev også lidt det samme. Spillet skal dog have en score, der hedder 8 ud af 10. Det er den perfekte Dragon oplevelse at komme tilbage til, hvis du ikke har rørt serien et par år. Og med en DLC-pakke, der kommer ud nogenlunde samtidig med den her video, så er jeg sikker på, at jeg vil vende tilbage til spillet. Det får også 8 ud af 10, for hvis du ikke kender Dragon Ball-universet, så kan det godt være lidt forvirrende for nogen at komme ind i det. Selvom spillet rent faktisk repræsenterer det på en god måde. Der var lidt småtterier, jeg ville ønske var anderledes, men bestemt ikke noget, der ødelagde oplevelsen for mig. Det var mit 38. platin-trofæ, og jeg må sige, hvis man kan lide spillet, så vil jeg virkelig anbefale at gå efter platin-trofæet. Det er ikke et svært spil, og hvis du kan klare episode battle, så er du allerede halvdelen af trofæerne. Tusind tak fordi I så med. Hvis I har et spil, I gerne vil have, jeg skal anmelde, så efterlad en kommentar i kommentarsporet, og ellers så fortæl mig, hvad I synes om Dragon Ball Sparking Zero. Det her har været Emil fra PlayStation Caféen. Vi ses til næste anmeldelse.